Alfa P anmoder om øjeblikkelig assistance. Jeg er lokaliseret ved mødestedet og har Taliban lige i baghold. Kom. Alfa P, det er modtaget. Vi er lokaliseret 5 minutter væk fra mødestedet. Far, hvordan går det med Xiaomi? Det går dårligt her for tiden. Hvorfor? Jeg får ikke kunder. Folk har ikke penge. Undskyld, 2 sekunder. Jeg er nødt til at snakke med familie om det. Jeg ringer tilbage senere. Hej. Anja, hvor går? Jeg skal til Sierra Leone. Hvor er det? Afrika. Er det okay med jer? Er det nødvendigt? Det er noget, de har brug for mig. For jeg er den eneste, der er uddannet som speciallæge, så det er vigtigt, at jeg tager afsted. Tak, farfar. Far? Du skal ikke til Sierra Leone. Din mor, hun græder. Jeg er nødt til at gå op og pakke min taske. Ja, de har brug for mig. Du skal ingen steder. Rande, lad være med græde! Rande! Jeg går op og pakke min taske. Du skal ingen steder. En god tur. Tak, farfar. Anja, Bobber. Hvordan ser hans blodtryk ud? Blodtryk er lavt. Hold presset! Hold presset! Vi mister ham! Giv mig en drop! Ja, faktisk. Kom nu, vi misser patienten! Kom nu! Vi har ikke flere tilbage! Hvordan går det, Miss? Hvad siger tanden? Tanden er fine. Tanden er fine. Ja. Så er vi stået på en godt tage en kontrol i det. Godt, jo. Hvordan har du det, Miss? Ja, det er godt. Jeg kan også se, hvor tanden her, du har fået det bedre. Du er klar til om et par dage? Hvordan går det, Lukas? Er du dum, mand? Nej, du siger bare, at blodtrykket ligger stabilt. Ja, sig til. Hvordan har du det, Lukas? Ja, det er godt. Bare, hvis du lader dem stoppe. Action. Hvor skal du op og... Nej. Vi har ikke flere tilbage. Okay, giv mig lige lidt varme. Hvordan har du med anspilning? Hvordan går det med Xiaomi? Godt klart. Så